mange af mine veninder har. Eller, ja. Ja. Ja, jeg kender en. Ja. Ja. Altså, hvis de for eksempel siger, de er grimme eller sådan noget, så siger jeg jo, at ja, de ikke alle er pæne. Det kan føre til mange ting. At man har det dårligt og ikke har så mange venner. At man ikke har det godt med sig selv, og man føler, at der ikke er nogen, der som kan lide en. Det kan gøre, at de selvskader, og at de bare lukker sig inde og isolerer sig fra sine venner og sådan noget. Ja, der er nogen, der skærer i sig selv og sådan noget, fordi de har lavet selvværd. Det kan det godt. Piger, fordi jeg tror, at piger de har lidt lettere ved at tvivle på sig selv, end drenge har. Det ved jeg ikke helt. Altså, der er ikke så nogen af mine tætte veninder, som der meget lavt selvværd, så Jeg har ikke sådan en holdning til det, men dem jeg kender, prøver man bare på at hjælpe ud af det og sige, at de er gode nok.